Hej, vi vil her nu editere vores ribbon bar en lille smule i Edgecam. Hvis vi nu mangler nogle ikoner heroppe, eller noget vi synes vil være lækkert, det kunne være, at vi vil have toolchains ud at ligge direkte som knap, så vi ikke først skal folde fanbladet ud, og så senere tage og finde vores toolchains. Men du har din Edgecam, du højreklikker, og du siger custom ribbon bar, altså ret ribbon bar til. Nu kan du se her, at under machining, der er det så new panel, og så kan jeg kalde den test, for eksempel. Nu kommer der en ned her, der hedder test. Det vil sige, der vil komme en ny en heroppe, der hedder test. Og nu søger jeg herinde, og jeg kunne for eksempel tool, og så skulle jeg gerne have en hernede, der hedder tool chains. Den kommer der, og den, nu står jeg markeret ved test, og jeg tager den, og jeg siger add. Så kommer tool chains ned, jeg siger ok, den lukker den, og så kan jeg hoppe over under den, og nu tool chains kommet ned. Så det var egentlig det omkring at editere paneler, så alle ting, der ligger herinde under, kan du lægge direkte ud som et ikon. Du kan selvfølgelig også gå op og customize det. Du kan også gå op og slukke for tingene. Så hvis man nu har, vi kan sige middle operations her, altså den heroppe, den er irriteret over, jeg gider ikke at se på den, så kan jeg gå op og slukke for den, sådan, og nu skulle den heroppe gerne forsvinde. Og det gjorde den også, så på den måde kan du gå op og tilpasse alt, tænde og slukke for det, læg tingene ind, som det passer dig.